Roskilde er en historisk by med mange berømte bygninger, for eksempel Domkirken, Hotel Prinsen, Bryggergården, Roskilde Museum og Roskilde Adelige Jomfrukloster. Det, der ligger bag sådan nogle gamle bygninger, det er, at de for eksempel kan være fredet. Og i Roskilde er der i dag 72 fredede bygninger fordelt på 43 matrikler. At det blev interessant at beskæftige sig lidt med det, det er jo fordi Kulturstyrelsen har iværksat en gennemgang af alle fredede bygninger og monumenter i hele Danmark. Og det vil så også ramme Roskilde. Og derfor har vi sat dig, Bent Oslev Stævne, fordi du er formand for foreningen her i Roskilde. Og vi vil så gerne snakke lidt om de bygninger og høre, hvad det egentlig kan betyde for Roskilde. Så jeg vil gerne sige velkommen til dig. Tak. Men indledningsvis synes jeg, vi skal lige tale lidt om det. Hvad vil det sige, at bygninger er fredet? Ja, når en bygning er fredet, så er den, fredet i henhold til en lovgivning. Og det vil sige, at så er forpligtet det både de offentlige instanser og dem, der ejer bygningen og dem, der i det hele taget har noget med den at gøre, det forpligter dem til at overholde loven om fredninger. Og i den enkelte bygnings fredningsbestemmelser, der vil så være udtryk, hvad det er, der er særligt er vigtigt ved denne her bygning, og der vil være en beskrivelse, og det skal man så tage meget alvorligt, når man driver sin bygning, når man vedligeholder den, når man ejer den, når man sælger den og til hvilket formål og så videre. Det er baseret på lovgivning. Ja. Og det er jo fordi man vil sikre kulturarven, man vil sikre den arv, som tidligere tiders forhold, de bringer ind i nutiden og ind i fremtiden, sikrer, at der stadigvæk er vidnesbyrd, og der er en vidnesbyrd, og der er en sammenhæng mellem nutiden og de markante minder fra fortiden, som vi har. Ja. Det er det, fredningen handler om. Så det vil jo sige, hvis det er private mennesker, der bor i sådan en bygning, så har de simpelthen loven i deres hånd, inden de må gøre noget? Ja, altså i en fredet bygning må man ikke foretage sig noget, uden at man først spørger Kulturarvsstyrelsen. Og de vil så, og der er jo så teknikere, der har forstand på de dele der, som vil rådgive. For selvfølgelig skal bygningen vedligeholdes, overflader skal males, vinduer skal males, fugtige kældre skal tørres osv. osv. Hvordan gør man det uden at ødelægge kulturminderne? Ja. Og det vil der være rådgivning om overfor den der nu er den, enten det er private eller det er offentlige, så vil der være rådgivninger. Der er også i loven indbygget tilskudsmuligheder, så når man nu har den forpligtelse til at vedligeholde det på den rigtige måde, så får man også lidt hjælp til det. Og så er man fri for ejendomsskatter, når man er en fredet bygning. Ja. Eller når man ejer en fredet bygning, så skal man ikke betale ejendomsskat af det. Det er jo en stor hjælp. Men man kan jo også godt vende det om og sige, hvis man nu køber sådan et gammelt hus. Men selvfølgelig ved man det forhånd, men det sætter nogle begrænsninger. Man kan ikke bare lige gøre et eller andet. Du kan ikke bare lige rive en væg ned og flytte en dør, og du kan ikke skifte vinduerne ud til energiruder, hvis det er det, du går og brænder for. Så må du underkaste de råd og den rådgivning, som du får fra eksperterne i Kulturarvsstyrelsen. Man skelner jo, man har faktisk to ting, altså fredede bygninger og bevaringsværdige bygninger. Hvad er forskellen? Ja, forskellen det er altså den lovgivning, der er, som de to forhold grunder sig på. Altså nu har vi lige snakket om de fredede bygninger. De bevaringsværdige bygninger, de er kommet op på en anden, de hænger op på en anden lovgivning. Og det er så kommunen, der har ansvaret for det, altså hvor de fredede bygninger, det er Kulturarvsstyrelsen, staten, der har ansvaret for, at det går rigtigt for sig. Så ved de bevaringsværdige bygninger, der er det kommunen, altså det her i vores tilfælde Roskilde Kommune, der har ansvaret for, at bevaringsværdigheden den bliver respekteret. Og så ligger der jo det her hierarki i det, at en bevaringsværdig bygning er ikke fredningsværdig, eller er jo ikke fredet, hvordan skal man udtrykke det. Det er ikke så høj klasse af kulturarv, som hvis det var en fredet bygning. Så kan man sige, at der har det kommunale niveau fået lov til at administrere og planlægge. Og staten har jo mange flere muskler, end kommunerne har, og lovgivningen er også mere sådan præcis og velkendt på de fredede bygninger. Så når vi bevæger os over i de bevaringsværdige bygninger, så er der ikke lige så strenge regler, der er ikke lige så strenge forhold, man skal respektere. Der er ikke lige så store restriktioner, så
En bevaringsværdig bygning er langt fra sikret på samme måde, som en fredet bygning er. Hvad vil det sige sikret? Ja, sikret for eftertiden. Sikret for, at den ikke bliver ødelagt ved ombygninger og så videre. Ja. Det vil sige, at man har lidt frie rammer? Der vil være lidt friere rammer, fordi for eksempel så er der jo ikke det her, den her tekniske eller arkitektoniske overvågning, som jeg lige fortalte om før med Kulturarvsstyrelsens eksperter, som kommer ud og udtrykker sig om, hvordan man må male, og hvad for nogle malingstyper man må bruge, indvendig og udvendig, og vinduestyper osv. De ting findes slet ikke. Der findes slet ikke den form for rådgivning, og der findes ikke de tilsvarende krav, når vi snakker bevaringsværdige bygninger. Jeg vil også godt tænke mig at spørge, når der kommer på tale, at en bygning skal fredes, hvordan foregår det så? Hvad lægger man vægt på? Altså, når en bygning skal fredes, så er der sådan visse instanser i samfundet, som har fået, som er omtalt i loven, og jeg kan ikke lige huske dem alle sammen, men som kan indstille til fredning. Og der er sådan noget, der hedder det særlige bygningssyn, som så tager sådan en sag op, hvis der er nogen, der indstiller til en bygning til fredning. Og det kan være fra den museale verden, forslaget kommer om en fredning. Det kan være Kulturarvsstyrelsen selv, der kommer med et forslag til fredning. Det kan være kommunen, der kommer med et forslag til en fredning. Det kunne være også foreninger, som arbejder med bevaring af bygninger, som kommer med forslag. Og der vil man så tage de forslag til behandling og enten følge dem eller afvise dem. Men det vil sige, at når man har været igennem den proces, så vil den pågældende få en skrivelse fra Kulturstyrelsen, om det er det ene eller det andet? Når først noget går i gang, så det er et stort apparat, og det tager lang tid. Ja. Der er ikke nogen, der ikke ved, at deres bygning ikke bliver fredet. Og når den så er blevet fredet, så gælder jo alle de her begrænsninger. Ikke? Og efterhånden, som vi bevæger os op gennem tiderne, de nye tider ligger vi jo bag os. Og så bliver det også pludselig kulturarv, når vi har lagt det bag os, bliver det også pludselig kulturarv for den nye aktuelle tid. Ikke? Det vil sige, at der kommer at vi flytter hele tiden grænsen med op, så vi bevæger os ikke helt tilbage i 1800-tallet for de sidste fredninger. Vi er jo helt op i vores dage for bygninger, der er opført i vores dage, som man vil sige i vores dage, som, hvor der bliver restfredningssager. Er det stadigvæk sådan, at man freder bygninger her i Roskilde? Ja, der sker stadigvæk. Jeg kan ikke lige huske den sidste, men der sker nye fredninger. Altså Vikingskibsmuseet for eksempel. Ja, det undrer jeg mig lidt over. Det er jo en fredet bygning, og det er jo sådan et godt eksempel på, at vi ikke skal så langt tilbage i tiden for at finde fredede bygninger. Hvad ligger til grund for? Fordi det susede jeg nemlig over, da jeg læste, så tænkte jeg, Vikingskibsmuseet, det er da en ny bygning. Ja, men det er altså så ny er den heller ikke mere. Jeg kan jo har den haft 69 er den vist fra 69, ja, 70, ikke? Jo, ja. Okay. Det kan vi ikke lige huske, men det skal nok være der omkring 70'erne. Og man kan jo sige, at den er jo så blevet både et arkitektonisk ikon, et kulturhistorisk ikon, og så indeholder den jo skuldelevbådene. Så også indholdet i den, ikke? Altså årsagen til den, når hun står der, er også et ikon fra vores gloværdige fortid. Så der er jo mange gode grunde til, at man vil frede den bygning. Okay. Og der kan man sige, der holder i Vikingskibsmuseets tilfælde, der er indholdet i bygningen. Det hænger jo fuldstændig sammen med bygningens ydre ikonagtige kvaliteter. Ja. Så det er altså ikke utænkeligt, at der stadigvæk vil bygge. Der vil dukke nogle bygninger op, der bliver fredet. Der vil dukke bygninger. Nogle af de bygninger, som vi bygger lige nu, og som det vil jo ofte, meget ofte være de store institutioner, altså ofte kommunen og regionen og store ikoniske bygninger, der bliver bygget nu, som der står en voldsom politisk blæst om det nu er kønt eller grimt eller tidstypisk eller hvad det er. Det vil vi om 40-50 år, nogle af dem betragtet som ikoniske bygningsværker. Det er der ingen tvivl om. Ja, ja. Men som jeg sagde indledningsvis, så er der jo mange fredede bygninger her i Roskilde. Og hvis vi for eksempel skal starte op, nu siger jeg Stændertorvet, men Roskilde Rådhus.
Det er jo også en bygning, der er fredet, og hvad er det, der er fredet ved den? Kirketårnet? Ja, altså, vi har det, vi kalder trappetårnet, ja. som er det gamle Laurentii kirketårn. Og så er der jo kirkeruinen nede under selve pladsen, den er så vidt, jeg husker også fredet. Det er sådan lidt anden type fredning, men det er jo ikke en bygningsfredning, men ja, det kan godt være. Men i hvert fald så er det er jo ret forunderligt, at vi her på torvet i Roskilde opfatter vores det gamle Laurentii kirketårn som et rådhustårn. Det er jo et gammelt kirketårn, der har selve kirken har jo ligget ude på Stændertorvet. Det havde det ikke dengang, men altså ude på det trekantede tårn der hvor smeltet springvand ligger nu, der har kirke og kirkeskib og så videre ligget. Og så ved reformationen, der var man jo en masse kirker. Der var 14, 15, 16 kirker i Roskilde, og de fleste blev revet efter reformationen. Og der har man jo, der kom så tårnet, kirketårnet, af forunderlige grunde lov til, det fik lov til at blive stående, og har jo dannet en meget spektakulær ramme for rådhuset i Roskilde, siden det blev rådhus en gang i 1800-tallet. Hvis vi bevæger os lidt derhen, så er der jo den store røde bygning. Hvad kalder du den? Stiftelsen? Stiftelsen, ja. Stiftelsen, det er jo også en... Altså, den er jo bygget for, at den skal ligne, for at den skal falde i et mellem på den ene side domkirken, som ligger nede for enden af fondens bro, og så Laurentii kirketårn der. Så har man bygget i en stilart der. Det gjorde man der sidst i 1800-tallet. Det kaldes historicisme. Og det er sådan, hvad hedder man kopierer noget, som man mener var en stilart fra gamle dage, som havde fået sådan ikoniske, vigtige arkitektoniske stiltræk. Og da de historicistiske bygninger blev bygget, der var der meget ballade omkring dem. Der var mange, der ikke brød sig om det. De synes, det var en form for falsk arkitektur, når man sådan efterlignede tidligere tider stilarter. Men i dag har vi jo lært at elske dem, og vi synes, at den falder fuldstændig et. Og det gør den også. Kirketårnet, stiftelsen, domkirken, hele rækken ned, det er jo et uforligeligt bygningsstrøg, vi har der. Nu taler man om totalt fredet, og så bare dele. Der har jeg set, der står noget med forhuse. Men vi kan jo bevæge os lidt længere derhen af. Hvis vi så går om til domkirkepladsen, så har man jo skolen. Det, man kaldte Amtsgymnasiet, eller ja. Statsskolen. Ja. Det er jo kun forhuset, der er fredet. Er det ikke korrekt? Jo, forhuset er fredet, og rektorbygningen er også fredet. Ja. Rektorbygningen, den fine, gule, pudsede barokbygning, som ligger sådan næsten en fast over for domkirken. Og det er jo også, der er jo blevet uddannet kirketjenere og kirkelige folk der i århundreder, mens domkirken lå og fungerede som hele landets religiøse samlingspunkt, ikke? Altså før reformationen, så at de så gamle er de bygninger, der er der nu, de er så ikke så gamle vel, men på det sted der, og der er de der ting foregået, og der er jo sket en fornyelse hele tiden, og de bygninger der, da de blev bygget der i for rektorboligens vedkommende en gang i 1700-tallet, og for selve skolebygningen meget senere, der lå noget før det, som man også har været interessant at se på, men det er altså revet ned, så det kan vi kun tænke os til. Ja, for på hele det område er der jo mere, der er fredet. Også stigen, er det ikke rigtigt? Og noget stengære og så videre. Jo, der er forskellige fredninger. Ja. Ja. Men det er jo alle de der træk, som man synes, som man fra Kulturarvsstyrelsens side, det hed det jo ikke dengang, da det blev fredet, men der de der træk, i, dels i bygningerne, dels i terrænet, som man synes er vigtigt at bevare for at holde kontinuiteten og vise historien, de er blevet fredet. Ja. Og vores domkirke er jo helt unik. Kirkerne er jo underkastet en anden form for fredning i Danmark, det er kirkefredninger. Men den er jo på UNESCO's liste over umistelige
kulturværdier, og det er jo helt fantastisk, at vi, altså når vi har sådan et, historisk ikon stående lige der, så er det klart, at så er deres, omgivelser også er super interessant. Og man kan jo sige, at hvis, ikke omgivelserne havde været så interessante, Lavrentii Kirketårn, det gamle rådhus, stiftelsen og skolen her, hvis ikke det havde været så interessant, er det jo ikke nødvendigvis sikkert, selvom kirken i sig selv er jo voldsomt interessant, at den havde været så oplagt til UNESCO. Det hænger jo både sammen med kirken selv og med omgivelserne. Så de der miljøer, omgivelserne, det er der historien fortælles. Ikke? Ja. Historien fortælles jo ikke i en lille bygning, der ligger og skutter sig ingen for øje på. Historien ligger jo, når enhver, der træder ind i rummet, kan se, det er noget, det her. Ikke? Det er historisk fortælling, så det lige noget. Og det kan Stændertorvet og Domkirken og dens omgivelser i den grad gøre. Når du nu taler om omgivelser, så synes jeg, vi skal lige, fordi der er jo også domprosteboligen og konventhuset. Kan du ikke sige lidt om det? For det er jo også nogle bygninger, som er fredet og som virkelig taler for sig selv. Ja, altså det er jo alle sammen bygninger, som er opført efter reformationen, så det er jo, de er jo ikke super gamle, som kirken er. Det er jo konventshuset, så hører jo stadigvæk til de ældste omgivelser omkring domkirken. Og dele af konventshuset er jo også, historicisme. Det er opført af en arkitekt, der hed Dallerup, som mange godt vil genkende til, når de hører navn. Og det er jo fred også, fordi det er også væsentlige omgivelser til domkirken. Og man vil jo forestille sig, at det var fuldstændig uanstændigt, hvis nogen kom for alvor ikke at rive dem ned. Det ville jo virke direkte kriminelt næsten, men også bygge dem så kraftigt om, så man på en ufølsom måde. Altså konventsgården er jo blevet udvidet kraftigt her på det sidste. Ja. Og vores foreningen til bygnings- og landskabskultur i Roskilde gav jo præmiering til udvidelsen. Ja, for det har været noget et projekt at få det lavet, så det ligesom kunne harmonere netop med konventhuset. Netop, at den der harmoni med konventhuset er jo helt fint, at man kan sige, at selve udvidelsen gav mulighed for, at man også fik trukket nogle historiske træk op, som man ikke havde fået øje på, hvis ikke udvidelsen var kommet. Ja. Og det karakteristiske ved konventhuset, det var jo, at det faktisk her også har indeholdt stiftbiblioteket. Ja. Så det har jo også en stor historie. Vil du sige mere om, hvad hedder det, domprovsteboligen? Ikke andet end, at den ligger jo der. Den er jo nabo til Maja Krone Stiftelse. Ja. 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 Hvis vi så bevæger os lidt hen af Bondetinget. Ja. Der må vi vel nok sige, at det er også en af Roskildes gamle gader, som bærer tydeligt præg af gamle huse, som jo også er fredet. Det gælder både Bondetinget nummer 4 og 17 og 19. Men det, jeg læste om disse, det er noget med, at her er der noget med forhuset, man satser på. Ja, altså når man snakker fredninger, så vil man jo næsten altid snakke om forhusene, fordi det er jo i forhusene, at dem, der i sin tid opførte bygningerne, det er der, de har udtrykt hele deres sociale status og deres rigdom, om du vil. Deres sociale status, deres måske politiske placering i samfundet, det er jo kommet udtryk til, hvor i byen og hovedbyen er deres bolig lå, ikke? Men altså også, hvordan de har udformet dem. Og der kan man sige, at alle bagbygningerne, det er jo som regel driftbygninger, det er lagerbygninger, og dengang var det jo ofte, havde man jo ofte mere på lager, end man har nu om dage. Man havde også kreaturer og høns og så videre. Og alle de der bygninger til driften af sådan en stor husholdning, dem har man ikke udtrykt sig så aristokratisk eller så præcist omkring sin placering i samfundet. Men det har man jo i forhuset. Det var i forhuset, der fortalte ud af hver mand, der kom forbi, at her boede, hvem det nu var, en meget, meget vigtig person. Ja. Men det er jo meget spændende at studere disse huse. Ja.
Når vi går op i bundetinget, så barberer vi jo så op på kanten, hvor man for bagsiden af de huse, som ligger på den nordlige side, der har man jo et formidabelt udblik over fjorden. Man kan jo kigge helt til Frederikssund og for kanten, og når man bevæger sig op på første eller anden sal, så er det jo næsten uendeligt mod nord, man kan kigge af fjorden. Og der kan man jo også kigge ud over Provstevænget. Ja. Og Provstevænget er jo helt specielt, fordi Provstevænget, der lå jo det gamle Roskilde, det katolske klærke, lige Roskilde. Det lå jo dernede med sine kirker og kirkegårde og præsteboliger og så videre. Ja. Og det er jo også helt fantastisk, at vi har sådan et ligesom i Pompeji, en by liggende. Ja. En by af dens fundamenter liggende under jorden der. Men man kan vel også sige, at den er karakteristisk ved, at den ligger lidt højt, og så på den måde giver den jo noget ekstra med udsyn, som du lige har nævnt. Når man kommer sejlende ned ad fjorden, hvad de gamle vikinger jo gjorde, så var de jo ikke i tvivl om, at man skulle placere kirken, at det var der, den skulle ligge. Fordi det var, og det punkt kan man jo se også i dag, når man kommer sejlende ned ad fjorden, ikke, så kan man jo helt op fra Frederikssund, der kan man jo se. Der kan man jo øje domkirken. Ja. Man begynder i hvert fald at kunne øje den deroppe. Ja. Hvis vi nu skal bevæge os lidt ned af gaden, så kunne jeg tænke mig, at vi skulle ned af, hvad hedder det nu, Algade. Ja. Fordi der har vi jo Hotel Prinsen og Bryggergården. Ja. Hotel Prinsen er jo også fredet til dels. Kan du sige lidt om det? Ja, altså Hotel Prinsen, det er... jeg har ikke sådan lige været i arkivalierne, men jeg mener, at Hotel Prinsen er en gammel B-fredning. De findes så ikke mere. Men B-fredningerne i gamle dage, det var jo typisk fredninger, hvor man ville frede det, eller hvor man havde en del af en bygning, for eksempel det ydre, som man ville frede, og så var der så noget i det her tilfælde et indre, som man var fuldstændig ligeglad med i fredningshenseende. Og der er jo ikke nogen, der går forbi, der er jo ikke nogen, der går ned af hovedgaden i dag, som ikke synes, at Hotel Prinsen skal ligge der forever, og den er jo også en ikonisk bygning på det sted, hvor den ligger, og den ligger hvid der, som alle de andre bygninger, og mellem de andre bygninger og stråler. Men indvendigt, der er det jo et hotel, og det skal jo være et moderne hotel med moderne faciliteter, det vil sige, man vil aldrig nogensinde, og man har aldrig kunne opretholde en status af bevaringsværdighed i de værelser, fordi i hotelfunktionen, fordi der har man jo skulle føre en moderne hotelvirksomhed. Man kunne selvfølgelig godt have forestillet, at der findes jo nogle steder, at man har brugt de gamle strukturer indvendigt også til som hotel, altså som havde gjort det til noget seværdigt. Det har man så ikke gjort her på Hotel Prinsen. Der er det udvendigt, men vi har det jo stadigvæk sådan, at vi synes jo ikke, at vi kunne være prins. Det er jo så fast del af Roskilde. Og man kan jo nu forestille sig, hvis nu den her ved fredningsgennemgangen, som Kulturstyrelsen er i gang med nu, at de affreder nogle bygninger. Ja, det er og det er jo det, der godt kan ske nu, fordi det ved vi, der vil ske andre steder. Det er ikke helt op til overfladen endnu lige i dag, hvordan det kommer til at gå i Roskilde, men jeg er sikker på, at der vil komme nogle affredninger i Roskilde også. Ja. Og hvis Fringebæl, sådan noget som Hotel Prinsen blev affredet, det synes jeg ville jo være så en katastrofe. Så ville Hotel Prinsen jo ryge ind som et bevaringsværdigt bygning. Ja. Men så ville den jo slet ikke være sikret på samme måde, som den anden er fredet. Fordi hvis vi... der har vi så Prinsen, og hvis vi går et lille stykke længere hen, så ligger der jo Bryggergården. Ja. Det er jo en rigtig gammel bygning. Også. Bryggergården er jo en del af det gamle Roskilde, eller det gamle bryggeri i Roskilde. Hvis vi går, jeg tror der har været udskænkning der i umindelige tider, men det er jo også en meget meget flot bygning og på grund af dens arkitektur og at den jo også dens kulturhistorie med at være en del af ølbrygningens historie i Roskilde. Hvis man går lidt ned af strædet ved siden af, så kommer man jo ned og kigger på de store gamle bryghusbygninger. Og man kan så mene også se i stumpen af den store skorsten, der har, hvor man har varmet
eller produceret varme til ølbrygningen. Der står med en stor skorsten. Den står lige ned. Hvis man går ned ad strædet og kigger ind til højre, så kigger man lige ned på stumpen, og der er stået en stor, flot skorsten der, som har leveret varme, når man skulle brygge. Hvis vi så lige går ned til Sankt Olsgade, der har vi også nogle spændende bygninger, blandt andet Roskilde Museum, Libeskov og Sukkerhuset. Hvad kan du fortælle om dem? Ja, altså, de er jo også fredet, ikke? Det er jo herligt, at museet ligger i en fredet bygning. Det tror jeg ikke, de er kede af. Og Libeskov er jo en gammel købmandsgård, og den er jo rummene internt i Libeskov står jo som de stod da den blev opført i 1800-tallet engang. Og det har jo været en af kendetegnene ved Roskilde by, det er jo de mange købmandsgårde. De ligger masser af andre steder i byen. Det er så en af dem, denne her. Og det er da herligt, at den har jo et fuldstændig velbevaret yder, og den har også et meget flot gårdmiljø. Og gårdmiljøet, det omkranses, det opstår jo, fordi som sagt, Sukkerhuset, som også er fredet, ligger som en længe i sammen med Libeskov og så danner et meget hyggeligt gårdmiljø. Og det er jo alt sammen værd at besøge, når man alligevel er nede og skal besøge museet, hvilket man bør gøre en gang imellem. Det er virkelig også et streg for det gamle Roskilde. Sukkerhuset, det er jo lidt specielt, fordi Sukkerhuset, det leverede jo sukker til ølbrygningen. Så derfor er det jo smart, at det ligger lige der i bunden af Rosenhavestræde, man kan sige. Sankt Olsgade og Rosenhavestræde næsten møder hinanden. Ikke helt, men de møder næsten hinanden der. Så ligger Sukkerhuset der midt imellem. Og Sukkerhuset, det er jo så en af museets udstillingsbygninger, som de har overtaget fra kommunen på et tidspunkt for 15 år siden, hvor det var en del af Rådhuset. Så overtog de det, og før det, der var der jo brandstation. Før vi havde det som rådhusbygninger, som rådhuslokaler, så var det jo brandstation. Men nu er det faldet fint på plads med, at det gamle sukkerhus, det er en del af museet. Og det kan alle være glade for. Med hensyn til, at det får det restaureret, hvordan er det så faldet ind under alle disse bestemmelser, jeg tænker på, når det nu er fredet? Jamen, der har jo været masser af ombygninger i sukkerhuset, da der var brandstation og så videre, så der er jeg ved det ikke præcis, men jeg vil forestille mig, at der har været masser af forhandlinger om hvordan, og masser af idéer om hvordan man skulle føre det tilbage til det oprindelige, og det er jo og museet ligger jo også i ustandslige ombygninger, fordi det udvider jo og indtager nye områder under sine vinger, og der er jo hele tiden forandringer undervejs, ikke? Og så Men man kan sige, at når det er museumsfolk, man taler med, så er man jo blandt venner. Så ja. Det skal nok gå. Det skal nok blive smadret flot. Ja. Og man kan sige, at nu har museet jo igen store udvidelsesplaner, og der skal være en lille plads nede i bunden af Rosenhavestræde. Det er i forbindelse med Sukkerhuset, sådan en lille historisk plads. Den bliver så ikke historisk, for den bliver nydesignet, men hvor man vil prøve at trække de historiske linjer op og trække linjer tilbage til det gamle Roskilde. Ja. Ja, men det spændende og det dejlige, det er jo, at man prøver at bevare disse ting. Så jeg vil gerne sige dig tak for det, du har fortalt. Ja, velbekomme, og jeg er glad for at kunne deltage, så vi sikrer en endnu bedre bevaring af vores kulturværdier.